Hej, så folkens, og velkommen til endnu en episode af Ticket med H og Jakob. Jakob, han er sgu med igen nu. Hej. Skal jeg også sige hej? Det vil simpelthen, du skulle sige. Hej. If you have lyst. Yeah, yeah. Hvad var det, jeg lige tænkte på? Mere den her, ja, den er jo blevet lavet til en pump. Så det skal vi til. Ja, vi har været minet lidt off-game, eller lidt, vi har en times tid eller sådan noget off-game, og der har vi fundet nogle ressourcer, som er de ressourcer, I ser her, der er noget Nikolite og sådan noget små ting. Eller små ting, det ved jeg sgu ikke engang, om det er. Det ved jeg ikke, om det er, men vi har i hvert fald fundet nogle ting her. Og en mob-spawner. Er det ikke rigtigt? Og så har vi fundet en zombie-spawner. Eller hvad er det sgu? Nej, jeg ved fandme ikke. Spider. Ja, okay, det er en spider spawner. Spider spawner. Det er noget man kan gå til. Hold nu kæft, Jacob. Men det er i hvert fald noget vi lige vil tjek lidt på. Det, vi har ikke kigget sådan rigtigt i kisterne eller noget eller noget, selvom ja, det har vi ikke. ja. Jeg ved ikke, hvad vi skal gå i gang med. Skal jeg bare gå i gang med at lave den der, eller skal vi gå ned og vise den, eller hvad gør vi? Du kan gå i gang med pumpen, hvis der. Jamen jeg tænker bare, at jeg helst vil lige vil gå i gang med den pumpe. Åh, Jakob. Ej, ho. Jeg vidste ikke, du var i gang med de tre. Jeg vidste heller ikke, du var. Okay, men jeg tænker bare, så går jeg bare i gang med den der pumpesystem der. Jamen, det må jo være sådan noget redstone engine. Redstone engine. Heller lige slået på recipe, eller hvad hedder det? Ja, det der, så du ikke kan tage tingene. Ja. Eller hvad? Ja. Okay, vi skal bruge fire glas. Vi har lige præcis fire glas, det er jo perfekt. Havde I ikke fået lavet sådan en project table? Nej, det har jeg faktisk ikke engang lavet. Hvad fanden var det nu, man mere skulle bruge til sådan en piston? Det kan jeg sgu ikke engang huske, jeg var det træ. Nå, jeg har også været lavet en piston. Kan du ikke lave to så? Jeg laver fire, men skal jeg lave en til dig også, eller hvad? Det må du meget gerne. Ja, okay. Så laver jeg fem pistons. Fordi jeg skal jo bruge fire til sådan en redstone engine. Ja. Til fire redstone engines. Af hvad? Man skal bruge en til en redstone engine. Ja, det ved jeg godt, så skal vi have sjovt nok også lave fire. Ja. Det har jeg heller ikke sagt, du ikke skulle. Hvad har du så lige sagt? Det ved jeg ikke. Hvad har du lige sagt? Hvad gik du i gang med den her hul, eller hvad? Ja. Det der crafting eller project table der. Nej, du okay. Ikke. Jeg er gang med at filtrere. Kan du ikke skaffe noget mad bagefter, Jakob? Jo, kan det være lige meget, hvad der er for en slags? Hør her. Det var bare en, du skulle bruge, ikke? Jo. Jeg er gang. Hvad var det mere, jeg skulle bruge? Noget fire glas. Og nu kommer jeg til den del, jeg altid fucker op. Og det er virkelig bare hver gang. Når jeg skal til at lave de der gears der. Hvad så? Jeg kommer altid til at lave for mange eller for lidt. Det kan være lige. For lidt, det kan ikke være lige meget, men for mange, det kan være lige meget. Så har man altid en ekstra. 2 3 4 5 6 7 8. Åh, vi har et problem angående det der mad. Der er ikke nogen dyr her i området, der giver mad. Nå. Der er konstant bare ikke nogen dyr. Jo, der var nogle gris jo. Hvorhen? Dernede, om bagved, om var der den å, eller flod. Jeg ved ikke, hvilken å du snakker om, eller. Nå, den. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Har vi ikke noget mere træ? Hvorfor gør den det? Har du nogen idé om, hvordan den her blockbreaker fungerer? Det ved jeg. Ja, det ved jeg, hvis det er skørt. Hvor fanden har vi noget træ? Jeg har den, H. Nå. Har I noget træ på jer? Ja, jeg har 20 stykker, der ikke er lavet om. Må jeg godt få en? Hvor er den der, H? Må jeg godt få en? Og sætter den der lever der. Hvor fanden blev den af? Hvordan satte det herind? Mange tak. Jeg har den. For helvede, så slår det magnet fra. Sådan. Satan. Har du magnet til, Jacob? Ja, sådan der. Nu den slår fra. Ja, det er godt. Hey, H, jeg vil holde lige de her ting. Nej, jeg skal have den her blockbreaker. Okay. Og håndtaget også. Nu ved du, hvordan de ting du. Åh, du får også lige obsidian. Det var bare fordi, jeg ikke kunne finde ud af at sætte det ordentligt. Sådan der. 4 redstone engines. Har vi nok? Er det mere træ?
Der ligger mere træ i kisten. Har vi nok til kablerne der egentlig? Okay, der er en creeper hernede. Vi har jo ikke rigtig noget, hvad hedder det, har vi? Rubber. Nej, vi har ikke kaktus heller ikke. Kaktus? Ja, yeah, waterproof. Til, ja, det skal også det sige. Hvorfor samler du ikke det træ, når du fælder træerne? Det har jeg sgu. Ligger træ over det hele herovre. Nå, men det ved jeg ikke. Jeg render rundt med 40 stykker på mig. Jeg render rundt med træ. Nå, men så er vi jo langt fra færdige med det her fucking system her. Gris! Går jeg gerne med at nakke noget træ, eller noget, noget sand? Nakker jeg nogle gris? Skal du have lov til? Der ligger slime balls nede i bunden af... Nu er de så væk. Der lå slime balls nede i bunden af mine. Hmm. Most vandt de så? Fordi jeg har en creeper. Nå. Fair nok. Har vi nogen senge? Nej, det tror jeg ikke. Vi har ikke guld til det. Så det er jo godt, vi har fundet nederkoppespawner. Det er rigtigt nok. Men var det det, I fandt? Altså, nu skal jeg lige tænke, hvad fanden er, vi skal bruge. Vi skal bruge noget kaktus, så siger Jacob. Ja, til waterproof. Men det er jo noget pipe, noget vi skal bruge nu, vel? Og nogle kabler. Ja, men der kan ikke komme vand igennem i pipes som endnu. Hvorfor ikke det? De skal jo laves til waterproof. Ja, det ved jeg da godt. Hvad for nogle af man skal lave? Man kan ikke bruge wooden, kan man? Wooden? Ja. Nej. Cobblestone. Cobblestone waterproof, ja. Nå, de er vist okay at lave. Der bare det der kaktus nede der. Men så tager jeg ud og leder efter kaktus. Det er bare ved at være net, men fuck nu det. Så ligger jeg bare lige mine ting, så jeg ikke mister dem, hvis jeg dør. De her grise giver ikke noget. Giver et stykke eller sådan noget. Hvad skal man bruge til at hugge... Er det ikke en økse? Til hvad? Til kaktus. Så det hurtigst. Det ved jeg ikke. Jo, det kan godt være. Nu tager jeg bare ud og leder efter en ørken. Og jeg sætter lige waypoint her. Jeg sætter lige waypoint. Sådan der. Home, sweet home, right there. Det skal jeg egentlig også have sat. Nå, jeg tror, I satte dem for lang tid siden. Jeg har sat. Det har jeg ikke. Der er nogle hunde herover eller ulve. Nu synes jeg bare, de ser underlige. Hold kæft, Jacob, herover der skulle der sindssygt mange grise. Hvor er du? Jeg kan lige komme og hente dig. Jeg er ikke hjemme. Nej, så kom hjem. Nå, jeg har også sat waypoint egentlig. Er du langt fra hjemme? Nej, bare cirka 250 meter. Det er ikke så langt. Hmm. Har vi overhovedet nogen spand? Ja, der ligger to spande, og en med vand og en der er tom. For helvede. Nå, jeg bliver til noget. Ja, jeg er på vej. Jeg kan ikke løbe, jo. Nå. No. Jeg har ikke mere mad. Men nu bliver jeg angrebet af en zombie. Hvor gik du hen nu? Ned i minen. Ah. Og et skelet, selvfølgelig. Der er fandme mange creeper i dag, synes jeg. Det er også søndag, eller? Det er faktisk lørdag, men... Lørdag. Hold da fast, hvor mange monster. Okay, 50 meter fra huset. Der er du. Det er lige heromme bagved, Jacob. Hvor? Deroppe. Kan du ikke se mig? Jo. Det her. Op på det der, derovre. En ting, eller det er lige noget? Her. Oh shit, der fløj en pil. Kommer du? Jeg skal lige have noget at spise. Hvorfor skal du det? Fordi min mand ikke har mere mad. Du behøver sgu da ikke det. Du kan bare komme over. Se dem. Jeg skal jo ligesom videre. Men hvorfor ryger du? Fordi... Eller... Bobler du? Bobler? Ja, bubbling. Bubbling.
Hallo, kom nu, kom nu. Bliv nu færdig. Jakob, hvad laver du? Jeg ved godt, hvor det er, det er deromme. Ja, hvorfor siger du så ikke bare det med det samme? Så jeg ikke skal stå og vente på dig. Er du nede og få obsidian home? Godt. Hvorfor kan jeg ikke hoppe op her, når det kunne jeg? Så går jeg mod ørkenen. Ørkenen. Som jeg ikke har nogen idé om ligger den her vej. Men en chance jeg må tage. Der ligger i hvert fald et eller andet vulkan eller sådan noget herovre. Men det har vi jo også lige ved siden af huset. Ja. Eller huset, hvor sted? Ja. Nej, det er sgu ikke en vulkan, det er sgu en sump. Gotcha. Synes bare lidt lignende en vulkan. Oh shit, der er en ravine. I found that ravine. Og oh. Får. Jeg har fundet sindssygt mange får, vist. Så nok nogen. Ja, det gør jeg. Der er bare mange monstre her også. Ej, piske jeg ikke. Nej, gå væk, gå væk! Nej, lorteskelet! Jeg faldt ned. Nej, gå nu væk. Dør du? Der står bare et skelet bare lige og kigger ned på mig. Shit, det rammer dårligt. Jeg har bare ikke en skid ting med. Er der ikke et sted, hvor man kan komme ned? To liv igen. Det er sgu ikke så godt. Det er satme ikke godt. Jeg kan selvfølgelig hoppe ned og så dø og så komme igen. Det gør jeg sgu. Ja, så døde jeg fandme en gang. Ja. Der er ellers mange ting hernede. Det klør lige varm nu. Jeg synes altid, når jeg ender med ikke at tage nogen ting med, så finder jeg sådan en eller anden shit her. Ja, hvordan fanden kan jeg så lige gøre, så jeg dør, så jeg kan komme igen? Ja, det ved jeg ikke. Nej. Det hvis der var pistoler med, så bare havde lavet skudt dig selv i hovedet. Nej. Sådan kan man også gøre. Det kan man nemlig. Hvor er monsteren hen? Nå, men nu skal vi faktisk slutte den her episode her. Allerede? Hold op. Ja, jeg synes fandme også, det er gået hurtigt. Men ja. Hvor lang tid er du filmer? 13 minutter. 13 minutter? Ej, det er bare noget lort, så kommer lige en creeper. Lige hen ved vores kister. Død? Sprang den? Ja, men den ramte ikke nogen af kisterne. Det var så heldigt nok. Det må vi lige finde ud af. Gået 13 minutter? Ja. Nå. Men tak for at du gik med, hvis I ser en kommende video. Hej.